Goddag og velkommen til Gribskov TV. Erhvervsskolen Nordsjællands Satellit i Helsinge holdte åbent hus den 10. november. Vi var ude med et tv-hold for at se nærmere på det. God fornøjelse. Synes du, jeg er lækker? Ja, selvfølgelig er det det. Tusind tak. Lidt om skolen her. Jamen, skolen det er en erhvervsskole, en satellit for erhvervsskolen Hamlet, som har hovedkontor i Hillerød. Og her i Helsinge er der BBS, Bygnings- og Brugerservice, og MTM, Mad til Mere. Og jeg går inde på Bygnings- og Brugerservice som ejendomsservice-tekniker, hvor vi lærer at blive pedeller, vicevært. Ja, kært barn har mange navne. Vi har i vores materiale alle titlerne, man kan blive kaldt. Og jeg er startet her for at supplere med en ekstra uddannelse. Jeg er ellers udlært tømrer, men jeg vil hellere arbejde som pedel. Og, ja. Hvor lang tid tager sådan? Det tager 3 år og 3 måneder at blive ejendomsservice-tekniker. Og Det er tid. jamen, den er opdelt i et grundforløb, som tager mellem 22 og 60 uger. Normalvis 33 uger er gennemsnittet. Og så er man til dels på skole, grundforløbet, og så er man ude i praktik. Og så kommer man på skole igen. Så den er modulopbygget. Ved du, hvornår skolen startede? Den startede den 23. august her i Helsinge. Der havde vi åbningsdag, hvor vi havde borgmesteren på besøg for at holde åbningstale, og Finn Arved, som er Erhvervsskolen Nordsjællands direktør. Og det Fortæller du lidt om i dag, der er det jo åbent hus. I dag er Tag en ven med dag, populært kaldt. Men det er jo for alle, som har en interesse i at få en uddannelse. Og så vil eleverne rigtig gerne fortælle om, hvad uddannelserne går ud på. Hvordan vores hverdag er heroppe. Hvordan man kan finansiere sin uddannelse med SU og hvad der ellers hører til der. Vi fleste af os er jo begyndt her for at få et faglært uddannelse, fordi om 10 år, så vil der ikke være et job til folk, der ikke er det, fordi arbejdsmarkedet vil have folk, der er bedre og kan mere. Så det er jo grunden til, at vi fleste har valgt det. Altid et arbejde. Vi skal ikke hele tiden lave det samme, fordi vi har 14 forskellige håndværksfag, vi skal lære. Lønnen, den er også god, når vi er udlært. Så starter den på 24.000, og den kan hurtigt komme op på de 35. Så det er jo også et ekstra plus, når man er på udkig efter job. De fleste af os skal godt lide udendørs arbejde. 75% af vores job består af vedligeholdelse af grønne arealer. Igen, det der tiltalte de fleste mest. Og hvorfor vi er her endnu? Vi har et rigtig, rigtig godt kammeratskab. Altså, dem du bare går normalt sammen med, hvis du har problemer med noget, behøver du ikke kun at spørge dem. Du kan spørge alle i klassen. Vi hjælper hinanden. Og så vores lærer, Jarl, hvis man kan se det her. The Big J. Altså, hans gode undervisning. Altså, han er sjov at høre på. Alt det tørre. Altså, formår han at gøre os spændende. Altså, vi får lov til at deltage aktivt i undervisning, så man ikke bare skal sidde i flere timer og høre på det. Der kommer hele tiden løbende, nye løbende til den her uddannelse. Altså, man behøver ikke bare have været her for dag 1, og dem tager vi rigtig godt imod. Vi har for eksempel en i klassen, der har været her i 3 uger, og han kommer altså godt ud af det med alle i klassen. Så
Jamen det er grund til, at vi er startet, og vi er her endnu. Så det håber jeg er fint. Vi har om økonomi under uddannelsen. Det er sådan, du kan starte på uddannelsen enten med eller uden elevplads. Dem, som der starter uden og tager grundforløbet, de starter selvfølgelig med SU. Og der er jo forskellige satser. Vil du ikke lige? Fordi du står lige foran satsen for 20 år. Tak. Der er jo forskellige satser. Når du er mellem 18 og 19, så er den jo lavere, end når du er over 20. Og så er der jo forskel på, om du er udeboende eller hjemmeboende selvfølgelig. Og du kan jo ikke få SU, når du er under 18. Det kan man ikke. Og så er der nogle forskellige regler for, hvor gammel du skal, selvfølgelig hvor gammel du skal være, hvor du er registreret i folkeregisteret og alt sådan noget. Hvis det er, at du går på kostskole eller skolehjem, så kan du også godt få noget SU, selvom du er registreret inde på folkeregisteret hos dine forældre. Så når du så har fået en elevplads, når du er færdig med grundforløbet, så får du elevløn, som der så er, det er så for de 2 forskellige uddannelser, vi har inde på bygnings- og brugerservice. Med serviceassistent, det er hospitals, serviceassistent og erhvervs, og så er det også rengøringstekniker. Og der er så også forskel på, om du er over eller under 18. Og der er jo så en stor forskel. Og sådan er det også med ejendomsserviceteknikeren. Så vil vi valgt at tage om noget uddannelseskort, som det er, du får, når det er, at du skal frem og tilbage fra din uddannelse. Det der lille grønne kort, som du så kan gå ind og søge på inde på nettet, hvor du får noget rabat og så videre. Og hvordan du går ind og søger det gør du direkte over nettet. Og der skal du bruge dit NemID, og så har vi også skrevet lidt om det. Og så er der links til, hvordan du går ind og finder de forskellige ting med, hvor meget det koster, og så noget af, hvad du kan få i løn. Så det var bare det.